Dette er lyden af en bus fuld af forventningsfulde FDF'ere, som ankommer til landslejren 2016. En af dem, som skal bo en uge under åben himmel, er Jonas, der er med for første gang. Der er særligt én ting, Jonas har glædet sig til. Der er nogle nye mennesker. Og på en landslejr er det en ting, der bliver rig mulighed for. Der er dog nogle opgaver, som lige skal løses først. Vi skulle bygge et stort bordbænkesæt. Der er en hel del opgaver, som også skal løses, når man er på landslejr. Og så sådan her, ikke? Så langt vi er. Vi skal sætte vores køkken op, vores telt op, dem har vi ikke helt fået sat op endnu, og så skal vi have noget andet, og så kan vi ikke lige huske. Det er dog ikke kun arbejde. Der er også tid til leg og ballade.